Hej og velkommen til Connections med Victor. Med mig. Og vi skal lige have... Og jeg er også med, jeg har også en kanal for mig selv med min anden ven, som hedder Lukas. Den kan I bare gå ind på. Den hedder Victor Lukas. Okay, sådan. Okay, vi viser lige. Det er så lidt svært. Inden det blæser væk. 3, 2, 1. Gør vi det igen? Eller? Det kan jeg ikke. Jeg skulle først på at gøre det igen. Hvad? Jeg skulle først på at gøre det igen. Nej. Skal vi? Nej. Nej. Fy form. Ja. Tak fordi I så med. I må have det, som I ser ud af helvede.